så er det blevet lørdag morgen, og vi har været på den her scene, Borgvold, hver eneste dag. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag morgen og kl. 13.30 også med en masse børn og har lært en masse ting. Og om lidt så kommer Sigurd og rytmegruppen fra Big Bandet herop, og så skal vi øve op til den store koncert. Så vi laver en generalprøve her på Borgvold nu her til morgen, og så kl. 14 på Domkirkepladsen kommer den helt store koncert med Big Band og det hele. Sætter ned, min ven, for nu vil Sigurd spørge en time. Lappen den er tændt, og Bjørn han venter spændt, for nu vil Sigurd spørge en time. Rejse grammofonen venter på, jeg trykker start, og rundt på Borgvold, der er publikum parat. Så alle ting kan ske, prøv selv at se, for nu vil Sigurd spørge igen. Jeg kan se, der er nogle voksne, der står og tænker, ja, nu passer Sigurd børn, og så kan vi bare stå her og fiste den lidt af. Nej, I skal også være med. Vi prøver lige alle sammen. Er I klar? Nu! Dejlige Danmark, fra Gedser til Skagen, smukt som et postkort og fladt som et lagen. Danskerne elsker lakridser og hygge. Christian den 4. var god til at bygge. Det var et snapsting, og der blev handlet og gjort ved med alle snapsting. Man kunne blive gift og købe en år, man kunne blive gift med lille mor og diskutere. I 14 dage i træk mødtes man, og så blev alle lovene læst op. Og folk de kom fra nær og fjern, der var både godt for sjæl og krop. Når byens trommeslager gik omkring i gaderne og virkelig gav den gas. Godt dagvor, så vidste alle folk, at nu var det her på. Det vi har gang i nu, det er, at vi er ved at gøre klar til den store koncert, der skal være heroppe. Og hvor alle børnene kommer og skal være med til at spille alle de ting, vi har øvet hele ugen. Og det er marimbær, det er tørklæder, det er sten, og det er helt store Big Band. Det er det, vi er ved at gøre klar til nu. Det er derfor, alle lige slæber og gør ved. Vi ser sådan her. Og det fungerer faktisk kun, hvis alle gør det. Altså alle, som er til stede på Domkirkepladsen lige nu, skal svare på det her. Så nu får I lige en chance mere. Og måske skulle jeg bare lige sige, at hvis I tænker, hvad betyder de mærkelige ord? Ayakatalo. Det betyder, Viborg er den skønneste by i hele verden. Ja, nu ved I det. Okay. Var jeg kommet til tak 20, nu tog jeg til Kina og gik med kineserhat. Nu skal I bare høre en gang, for her i Kina, der er det nemlig sådan, at man spiller på nogle meget fine kinesiske xylofoner. Nu skal I bare høre, for børnene har nemlig øvet at spille kinesisk på xylofonerne. Hør selv. En gang til. Vi skal lige klappe med. Sådan. Nu er solen
i nogen stille Vægtens stilhed sænker sig ned. Alt bliver roligt, alt under fred. Vi skal sove nu, vi skal hvile vores krop. Nu er månen stund. Så har vi gennemført den her utrolige koncert her på Domkirkepladsen. Og ja, det var fandme... Nej, det skal jeg ikke bande, men det var en kæmpe oplevelse. Og folk var så meget med, og alle jer søde og unger og alle jer børn, der har været med hele ugen, var her og bakke op om det, og det var simpelthen en kæmpe fornøjelse. Bandet lød rigtig godt. Nu har vi pakket sammen, og nu går turen jo. Vi er nede på Juletorvet, hvor vi skal spille aller sidste segment. Hele big band og alle blæserne, de er taget hjem for nu. Til Skagen, smuk som et postkort og flat som et lag. Danskerne elsker lad, kriser og hygge. Christian den 4. var god til at bygge. Okay! Jyder har hede og strande og havne. Jyder er flinke og elsker at favne. Vindmølleparker giver strøm til dit køkken. Fest med persillesovs ud. Det er lykke. Så er det jer. Har vi fejret afslutningen på Snapsting for børn, som har været en hel uge med leg og workshops på Borgvold, hvor Aarhus Jazz Orkestra hver morgen har startet med morgensang og hver dag sluttet med fællessang. De sange, vi har arbejdet med i løbet af ugen, det var de sange, som er blevet brugt til koncerten i dag. Vi havde en øver nede på Borgvold her kl. 11 lørdag formiddag. Og så her kl. 14 var den store koncert med hele jazzorkestret nede på Domkirkepladsen. Ideen er at få alle børn og alle voksne til at synge og spille og bevæge sig, og på den måde gøre Snapstinget i Viborg til en festlig begivenhed. Må jeg så høre jer? Dejlige Danmark, fra Gedser til Skagen. Det har været fuldstændig fantastisk at være her sammen med Aarhus Jazz Orkestra. Og hele det der stykke arbejde, der er blevet lavet med Nikolaj i front og med alle de der børn, det har været fuldstændig fantastisk. Så thumbs up. Glæder mig til, at vi ses.